Hvad sker der, Shababs? Det er HTWATV B. Og jeg sidder her i dag tilbage med en ny prank, coronavirus prank. Og Shababs, inden vi ser den her video, så vil jeg lige fortælle, at videoen er blevet filmet før alt det her coronavirus eskalerede. Så det vil sige, vi havde ingen anelse om, at situationen desværre ville se sådan her ud. Og her på kanalen så tager vi rent faktisk corona meget helt seriøst. Det vil sige, Shababs, vask jeres hænder og pas på jer selv, bliv hjemme og hold afstand. Der er ingen tvivl, okay? Vi alle sammen vil gerne ud på den anden side, Abu Sharik. Se med, og vi ses snart, Shababs. Læn jer tilbage ligesom mig, habibi, og så nyde videoen. Hallo? Jeg er helt færdig, mand. Ja, jeg har været til læge. Han sagde, at jeg skulle være i karantæne 14 dage. Jeg kan knap nok trække vejret ordentligt, mand. Ja. Har du en kuglepen, jeg kan låne? Nej, jeg er ikke noget student. Du må låne den, når de er forklarende. Har du bare en? Jeg har intet. Hvis du bare giver mig dine nøgler, så er det fint nok. Sorry, det er bare fordi, jeg er syg lige nu. Ja, har du den der... Ja, jeg tror, jeg har fået det her. Min læge, han sagde. Men det sker ikke noget, ved man rører. Nå, okay. Undskyld. Går du på grund af mig? Nej. Nå, okay. Så, det er ikke fordi, du er bange for, at jeg er syg? Nej, tanken har strejfet med mig. Ja. Er du syg? Nej. Altså, ja, jeg har skulle være i karantæne i 14 dage. Okay. Jeg har fået at vide, at jeg skal være det, men der er kun gået 6 dage. Så skal du ikke gå på biblioteket, skal du? Nej, men jeg blev nødt til det. Jeg har fået det der corona, tror jeg. Jeg ved ikke, om du har læst det i avisen. At jeg er en af det. Jo, jeg har hørt det. Nå, du må have en god dag. Ja, du. Bare en lille... Ej, det er frækt, det. Undskyld. Har du en blyant, jeg kan låne? Hvad? Har du en blyant, jeg kan låne? Nej, det har jeg ikke. Ikke nogen af det? Nej. Og du må have en god dag. Tak lige måde. Du må have en god dag. Ej, det er bare en prank, det er en prank. Den her krise, den er så gal, at jeg ikke engang får lov til at sætte mig, før folk de laver en stik af. Men jeg når alligevel at fange den her brormand på det rette tidspunkt. Yalla! Hallo? Og så de sidste 7 dage, bro, jeg har været helt flækket. Jeg har ikke fået bekræftet, det der coronafis, men jeg har fået at vide, at lægen sagde, at jeg skulle blive hjemme. Så jo, jeg tror, der er 2-3 mennesker i Randers, der har det. Og så jeg er nok måske 4. Det er ordentligt. Vi ses. Undskyld. Har du blyant, jeg kan låne? Ja. Tror jeg faktisk. Ja, det lige være her. Ja. Læg mærke til, hvordan bror han ikke gider give mig den i hånden. Det kommer han til at fortryde. Tak for det. Jeg er helt færdig, mand. Jeg tror, jeg er blevet ramt af det. Okay. Af corona. Nå, Ja, det. Men altså, det smitter ikke ved, at man rører sådan her. Er det ikke fint nok? Jeg har sgu været i karantæne de sidste 7 dage, bro. Det er uden løg, det er uden pis. Kender du nogen, der har det? Ingen? Udover mig, selvfølgelig. Fuck, man. Hallo? Ja, lægen siger, at jeg skal være i karantæne. Han siger, at jeg har fået det der corona nu. Det der virus der. Jamen, jeg ved godt, det kan være smittefarligt, men bro, jeg kan seriøst ikke holde det ud. Jeg læser bare en bog om Mariah Carey, fordi hun er for fræk. Sorry. Jeg hedder Habib. Hvad hedder du? Jeg er helt værd, jeg ikke Arne, mand. Jeg er mega syg, mand. Er du det? Hvad? Er du det? Ja.
Har du hørt om det der corona? Ja. Jeg tror, jeg har fået det. Sikker? Det er jo det, lægen sagde. Ja, okay. Ja. Det er også mega dumt af mig, at tage ud lige nu. Synes du ikke det? Jo, men du er vel nødt til at skal... Jeg tror bare, vi skal krydse fingre for, at du ikke får det så. Ja. Ja. Yes. Tusind tak fordi I så med, Shababs. Husk at like, husk at subscribe. Shababs, jeg beklager, det blev så kort, men vi må lege med det, vi har, fordi at biblioteket er lukket desværre. Shababs, inden vi runder af, så vil jeg bare lige sige en sidste ting endnu en gang. Tag nu det her problem seriøst. Jeg ved godt, vi har lavet en prank. Det betyder ikke, at vi følger rundt med det. Vi tager det seriøst. Alle sammen skal huske at blive hjemme, og vi skal vaske vores hænder, og vi skal holde afstand. For hvis vi alle sammen bliver hjemme, så ender det med, at vi kommer hurtigere ud, okay? Det er sådan en logik. Jeg ved ikke helt, hvad der kommer til at ske med kanalen fremover, fordi at coronavirus har gjort, at vi er ramt bunden. Men jeg håber selvfølgelig, at vi snart ses. Følg med ind på min Instagram, som også kommer op her. Og ja, I kan endnu en gang like, subscribe, del. Yalla, Shababs. Ikke ring eller kontakt, hvis ikke du står i min telefonkontakt. Ikke ring eller kontakt, hvis ikke du står i min telefonkontakt. Ikke ring eller kontakt.